svær scene, det her Stockholm. Kan du finde det derinde? Ja, jeg prøver. Ja, prøv. Så hvad tror du egentlig, der skal til, før den her person tør være helt åben omkring det? Hvorfor spørger du mig ikke bare lige ud? Hvad skal der til, Jylland? Det har jeg lige sagt. Hvad? Jeg siger, hvorfor spørger du ham ikke bare lige ud? Jamen, så hvad skal der til? For helvede, Mads, jeg siger, hvorfor spørger du ham ikke bare lige ud? Jamen altså, du kan da heller ikke finde ud af noget som helst! Jeg spurgte dig da... Hvad skal... Jeg sagde dig, hvad skal der til livet? Sagde jeg ikke det? Hvad skal der til livet? Det sagde jeg da. Det er ikke en sætning! Jo! Du må ikke grine. Nej. Vel? Nej. Godt. Jamen har du ikke hans nummer, eller hvad? Jo, god fanden, der har du dit nummer. Hvis nummer var det? Hold den, hold den. Jo, god fanden, har du dit nummer. Det var da ikke det. Jo, fanden. Ja, men det er altså også hårdt. Men hvad så? Så er det din mor, jeg har skrevet med, eller hvad? Men ikke som sådan. Skal jeg så på date med hende? Kom hun ind i døren? Nej, det håber jeg da virkelig ikke. Hvad er du det for noget, Olav? Jeg troede, du havde min mors nummer indkodet. Det har jeg da ikke. Du pukker en der på Facebook. Ja. Så er det ikke, hvor det kommer fra, det her. Hvis det gik så godt. Hvorfor bruger du blinkesmiley? Ja, hvorfor bruger du blinkesmiley? Det var Øland, der sendte blinkesmiley til mig først. Jeg tror, det er noget, vi gjorde nu. Ej, føj for satan, Olav. Ej, for det er ikke noget, man gør. Det gør man ikke, Olav, for helvede, mand. det er dumt. Undskyld. Vi skal have 5-10 gange flere. Så lad os lidt til glimmerne hjemme på kontoret, du. Kan du huske dengang, hvor vi skulle til... Kan du huske dengang, Tarnika? En verden, som dine veninder først vil få... En verden, som dine veninder først vil... Fuck. En verden, som dine veninder først må... Okay, vel. Hvornår var det dumme gumlebød? Det var Susanne, ikke? Jo. Ja, hej. Au. Jeg er Rubens kæreste. Ja. Ah, men du kan blive begge dele. Jeg skal tisse, Kasper. Og hvad har min kære naboer så til morgen? Ja, hold da kæft, hva? Emil har knippet min ønske. Emil har slået min søster ihjel, hva? Sku da ikke dig, dit blege væsen. Det er et værk, Bergdjørn. Bergdjørn, hvad sagde du? Bergdjørn. Hvad satan? Det er lortested, det her, mand! Hvad bruger vi? Jeg tisser! Jeg tisser! Det er commitments. Jeg stresser lige op en gang. Jeg står... Kyle, smag herfra, eventuelt. Så tager vi en der. Det er bare... Det kan vi bare gøre. Det var meget. Er du okay, Lærke? Ej, vi tager lige en der. Opa. Okay.
Den fik lige... Den fik lige spidt ud, spidt ud. Hey, har du set en baby, sådan en lille ting, med fire arme, eller ben, eller et eller andet? 383 anden gang. Jeg er blevet frarådet Claus' nøgler af en flok nynazister, Goran Olav, som har valgt at... Skal vi lige... Jeg er blevet frarådet Claus' nøgler af en flok nynazister, Goran Olav, som har valgt at bruge mig som reklamesøjle for deres omvandrende opgave, Grafenier 2. Jeg er blevet frarådet Claus' nøgler af en flok nynazister, Godmorgen Olav, som udover at have brugt mig som reklamesøjle til deres forpulede organisation har... Og det er slet ikke en sætning, jeg er i gang med at sige. Åh, jeg er rasende over, jeg ikke kan finde ud af det. Lad os bare gå helt tilbage. 306 anden gang. Så bliver hun jo kraftedet nu, så tab, ikke? Så hun dropper jo kraftedet mig ovenpå igen, ikke? Kan du lige gøre det igen? Kom nu, vi har 3 minutter tilbage. Fuck. Ja, du var da lige ved at komme. Jeg fakede. Tak, okay. Tag den en gang til, ja. Ej, Lars. Jeg får lidt nappen igen, du har den der, jeg starter helt blidt. Åh, det kan du godt lide. Ja, ja. Tak. Åh, shit, ja. Ja. Du har lidt mere røg mod vej her, den anden vej. Du kan køre den anden vej. Jeg kan se det rigtig meget her, hvis det tæller. Åh, gør det! Og der var Josse! Så mange charterfly lige nu, det er jo ikke til, hvis vi skal stoppe for alle sammen forbo. Nej. Må du ligesom kunne stå på. Kan du fatte det ind i hovedet? En lille, bitte, pik-hoved.